Hej alle sammen. I dag så ser jeg, hvordan jeg fik min outfit i Gorilla Tag. Hvordan jeg fik alle de her outfit-ting. Credits til Elliot, eller Elliot, hans anden kanal, Ellie0T. Credit til det for ideen, og så viser jeg. Så det startede med i tutorial derude, ikke? At jeg startede derude, men og jeg har sådan en orange color code. Orange-ish. Sådan en her slags color code, tror jeg. Og sådan en her color code. Og så ja, jeg ligner lidt PvP. Okay, men så jeg tror jeg nok, jeg starter med sådan en her orange color code. Indtil så gør vi gerne vil være en anden farve, så jeg skifter til 119 i mit color code, som er blå. Og så fik jeg nogle cosmetics, så jeg fik, jeg fik de her 2024 briller. Undskyld. Men så fik jeg de her 2024 briller, og det var meget godt, og jeg kunne godt lide. Så fik jeg den her anden cosmetic, som er en kage. Så fik jeg den her kage cosmetic, og så var det sådan her. Men så hørte jeg, så var det også, det var ikke kun kage. Så havde jeg Snowflake badget. Men så hørte jeg, at Party Hatten var kun 500. Så jeg købte den, og så det her var min outfit. Det var meget simpelt, men god outfit. Så finder jeg ud af, så får jeg The Beekeeper Bundle. Og så får jeg den her. Og så køber jeg Caves Badge. Og så var det mega snart, og så var det snart færdigt. Så køber jeg Gorilla Tag flaget. Og så den sidste cosmetic jeg addede var partyhornet. Og det er sådan jeg fik min outfit. Så hvis du gerne vil have det, så det her er min outfit. Og så det er sådan jeg fik den. Så ses vi!